du været? Jeg har været ude at gå lidt. Jeg skal have mig lidt inspiration. Jeg sidder og skrevet. Du har altså haft en fin aften. Ja. Det har været fint. Det var da godt. Hvad med dig? Har du haft en god aften? Ja, jeg har haft en rigtig fin aften. Meget fin. Storartet, så har vi åbenbart begge to haft en fin aften. Hvad i alverden har du egentlig lavet? Ja. Jeg har bare været sådan lidt... Hvad? Jamen, jeg havde også tænkt mig at Hvad havde du tænkt dig? ja, at rydde lidt op. Altså... Det er røvsygt at sidde alene i det her hus. Jeg troede, man var alene, når man skrev. Er det ikke det, du er her for? Nej, jeg skal bare tænke lidt, og så... Jo, skrive, men altså, det er jo ikke fordi ordene, de bare vælter ud af munden på en hele tiden, ven. Når så forfatterspiren savnede inspiration. Du skal ikke kalde mig det der. Ikke? Nej, du skal ikke kalde mig forfatterspire, vel? Hvad er du så? Er du bare en eller anden, der skriver, eller hvad? Og så kan man gøre lige, hvad der passer ind. På vej ud i verden må jeg være fri. Ved du hvad? Jeg har aldrig nogensinde gjort, hvad der passer mig. Vel? Og jeg er ikke på vej ud i verden. Jeg er på vej hjem på juleferie. Jeg gider ikke. Hvorfor kan der ikke bare ske noget? Et eller andet, man ikke regner med. Det må være fedt. Hvad skulle der ske? Det ved jeg ikke. Bare et eller andet. Kunne det ikke være meget rart? Kunne du ikke også godt tænke dig, hvis der skete et eller andet nyt? Du er på vej hjem på juleferie, jeg forstår ikke rigtigt. Ja, hos min mor, og hun bor lige derovre. Vil du snakke mere om det, eller hvad? Nej, ikke nødvendigvis. Min mor er lige død og har efterladt mig alt det her ravelse. Og jeg er lige ved med en mand, som taler mere om sig selv, end du gør, så det er jo storartet. Og vi har jo god grund til at være glade begge to. Godnat. Jeg lavede faktisk et digt til dig, der ude at gå i dag. Vil du høre det? Hun holder mig tættere på jorden. Men svævende. Jeg blafrer restløst hjemme i de toner, der omgiver hende. Kan man blæse sig nådens gave ind i et rum, uden aldrig nogensinde at have sagt et ord til hinanden. Er det færdigt? Ja. Tak. Det er længe siden, at nogen har... Får jeg det til at blaffe? Ja. Hvad vil du?